Oh! Bum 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 bum, det er en kæmpe stor machine gun i dit hoved. Bum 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 bum, det er Ryan Shield. Hvad kan du gøre ved det ting? Bum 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 bum, det er Ryan. Bare det den anden vej, hvis du er i tvivl. Det kan ikke passe. Så lige, der fik jeg lige ked der. Oj! Wagon Balls. Ej, hvor er det snederen det her spil. Hvad er der galt med det? Jeg er døde. Nå. Ej, der er en bil. Det er ikke så godt, det. Jeg har 19 med Ranger Kimbo før. LOL. Got him. Løgn. Got him. You've lost the lead. Det var dumt, det der. En point. UAV online. Det er løgn! Det er løgn! Det er løgn! Oh! Alkmiri Arti. Oh my fucking god!
standing by. Oj, sid ned. Enemy UAV spotted. Enemy UAV spotted. Oh, I'd be triple kill! Hold up. Ja, nej, Aimbot, det er sådan, der oh! Nu må det stoppe. Nej! Ja, min ramte. Godt suge. Oh, what a stuck! Oh! LOL, it killed.
Det er fordi det er jo UAV op hele tiden. Den sad! Ja, det skal jeg love. Hold da kæft. Der er ikke meget. Nice, Mikkel. Enemy care package incoming. Have a new. LOL. Hit it again. Ej, de er det, jeg hente, de vandet. Jeg fik ham på det! Nej, tak. Det kan ikke fast, det der. Jeg var stået der. LOL! In that match, show no mercy. LOL.